Hvis den her kat ikke får dig til at blive, så gør intet. Lad os komme i gang. De siger, at penge ikke kan købe lykke. Ja, okay. Det siger kun folk med penge i forvejen. Du tjekker din konto, og bam! Nu overvejer du at fake din egen død og flytte til et andet land. Du tænker sikkert. Thailand, hvor du kan få fred og massage for prisen af din selvrespekt. Altså, vi vil jo alle være økonomisk stabile, men kom nu. Vi har kun 2 nyrer, og en af dem har sikkert givet op. Så ja, Bob drømmer om at starte noget med nyrepengene. Er det ikke mærkeligt, hvordan hver gang du prøver en ny trendy side hustle, så dør den med det samme? TikTok-content, for sent, dropshipping, slut, affiliate marketing, ude, YouTube AI-automatisering, allerede begravet. Har du nogensinde tænkt over, hvis alle laver side hustles, hvem fuck laver så 9-5? Nå ja, os. Du ved, du er for sent ude, når en 16-årig tjener millioner på noget nyt, og du sidder der og revurderer hele dit liv over en skål cornflakes. Du vågner, åbner vinduet, boom, endnu en 16-årig Shopify-ekspert har ramt 1 million. Åbner køleskabet, boom, igen. Endnu en AI-millionær med hjernelydeffekter. I mellemtiden sidder du og ser det her, mens du har 2 jobs, og din arbejdsløse ven poster feriebilleder fra Hawaii. 2 jobs var fint, hvis ikke nogen derude tjente 15.000 kroner på at ryste hovedet til en TikTok-lyd. Vores generation er færdig, bro. Og I må ikke glemme den ven, der sender motiverende reels, som om det er hans rigtige job. Så, hvordan tjener man egentlig penge? Der er masser af måder. Lovlige, etiske, lidt skumle. Som OnlyFans. Ej, jeg joker. Folkens, penge er ikke alt. De ægte penge ligger i processen med at bygge dine drømme. Men bro, du kan ikke nyde processen i 4 år. Det betaler ikke billetten til Thailand. Min bedstefar plejede altid at sige, dreng, følg din drømme og din passion. Så da jeg begyndte at følge udlejers datter, huslejen var $699, bro. Tiderne var hårde. Ikke underligt, min mor altid siger, jeg lugter skuffelse hver gang jeg kommer hjem. Men min vens mor ser det anderledes. Hvad laver jeg egentlig? Det skulle være en økonomisk motiveret, mørk, psykologisk og sarkastisk video. Altså, hun får mig som et godt eksempel foran hendes søn. Apropos venner. Hvor er ham fyren, der stadig skylder mig penge? Sikkert på dateless en sugar mommy. Hvem ved? Ærligt, på det her tidspunkt vil jeg ikke have noget imod en sugar mommy. Faktisk. Selv en sugar daddy lyder okay nu. Alt er bedre end det traume, min far efterlod. En dag bliver jeg far, og jeg sværger til mit barn. Jeg vil være der for dig. Følelsesmæssigt, det lover jeg.